Vi er klar til Madam Cool fra Holland med Angry Funk Interaction. Jeg tror, så er vi klar til Madam Cools og Angry Funk Interaction. 6. traktor i pull-up. Godt nok. Det er nok til podiet her i Herning. Vi er vel træt på lige godt og vel 90 meter.